Velkommen til Brink Serviced Offices, Havnegade 39, et eksklusivt kontorhotel med central placering i København. Søger du ny location? Vægter du kvalitet, service og indretning? Så se med her. Bygningen, som visuelt taler for sig selv, har 5 etager med kontorer i alle størrelser, så du har fin mulighed for at skalere din virksomhed. Vores nøglefærdige kontorer er udelukkende indrettet med kvalitetsmøbler, topmoderne IT-infrastruktur, kopi, print, frokost og mødefaciliteter, og udover en central placering får du udsigt over Københavns Havn. Du bliver nabo til gode restauranter, der er fine parkeringsmuligheder, og du er i god afstand til Nyhavn og Kongens Nytorv. Det er selvsagt forskellige virksomheder, der bor i Havnegade 39, men fælles for dem er, at de kan koncentrere sig om at drive deres virksomhed centralt i København og i et trygt miljø, de kan identificere sig med. Kontakt os i dag og kom forbi til en snak om mulighederne for din virksomhed. Ring på 33 43 63 33 eller e-mail havnegade@brinkoffices.com.